Hvis man nu var nordjyde, hvad vil man så sige om det, Peter? Det kan svare sig. Og det kan det. Når vi skulle gå derfra, råspændet, dertil. Godt. Det der er et sponsoreret indlæg. En kæmpe reklame for vores CNC Yoda hos Østjysk Kadkamp. Karl Erik. Skål i kaffe. Kold kaffe, hvis jeg kender Peter ret. Ja, det er fislunken lige nu. Okay. Så, hvor startede, hvad var den første af de mange skabeloner? Den allerførste, den er allerede smidt ud. Ja, den har vi slet ikke længere. Men hvad var det første, du gjorde? Først der havde vi sådan en fin lille skabelon som den her, hvor vi tog vores store råspænd, vi også skulle tage hånden med, spænder op i et eller andet sindrigt system af båndstrammere herinde. Ja. Og så havde vi en savklinge på en fræser, der lige kører bunden af her. Og det fungerede sådan set skide godt. Og så gik vi sådan set videre til næste skabelon her, som til forveksling ligner en lille smule. Ja, det er rigtigt. Der vendte ryggen egentlig bare på hovedet, så hvor vi først skar bunden til herovre. Så er det så selve topsnit, vi skærer her. Så vender vi lige rundt og sætter ind. Og så var der et antal skruesvinger, der holdt det hele på plads. Så man lige skulle have en smule styr på, så ikke det gik i selve værktøjet. Ja. På vores gamle fræser, der skulle vi så mellem hver trin ind og skille det hele stort set af, for så at tage nogle af de her klodser ud, for at samle hele skabelonen igen og fræse forfra. Så der tog vi, jeg kan ikke huske, 1 eller 2 af de der klodser ad gangen. Eller sådan noget. Så fik vi heldigvis en ny, så kunne vi tage det i en omgang. Jeg tror, første gang vi lavede det, der tror jeg, det var, altså på Proto 2, der tror jeg, det var 6 gange. Ja, det var sådan et eller andet. Det var i hvert fald omstændigt. Fjollet. Ja. Nu er det mindre fjollet. Yes. Så har vi selve vores rå snitning, og så gik vi egentlig videre til, der går vi så over til en skabelon til en rundtag. Og det var bare lige for at lave den skråvinkel ud i hjørnet. Ja. Prøv lige at tage, du kan lige prøve at tage stille ind. Du kan stille kaffekoppen. Nej, og den skal så lave product placement. Stil den der. Tak til Østjysk Kadkamp for al supporten. Den kan selvfølgelig stå over på den der skabelon. Ja. Det har noget med noget at gøre. Yes. Den starter cirka der. Og knap nok for det her til at passe lige pludselig. Ej, det er fordi, det er givet sig. Så det er det første snit. Mm. Så bliver den lagt herover. For så at lave det snit her. Ja. Så bare videre til den der. For at lave vores lille fine skråsnit herude i hjørnet. Det er bare det der. Ja. Dog uden profilen, det krydsede vi i hånden. Og så slutligt. Hej. Hvad? Du er jo derovre. Nå, har du også gemt en derovre? Så helvede jeg lige skabelon. Det var jo profilen. Det var den dejlige Ja. buen på ryglænet. Det er endnu et sindrigt system, hvor vi har et profilværktøj i fræseren, og så bliver ryggen spændt op her nedefra. Hvorefter det hele bliver vendt rundt. Der står vores profilværktøj. Så bestod det ellers, at vi havde ryggen her. Og så blev den ellers ført og styret igennem bevægelsen af 2 kuglelejer her. Og det er nemt nok, når først det virker. Og man havde lært det. Ja. Så gik vi videre til den her. Rumskibet. Så blev den sat op hernede fra. Og så, nu er det jo rent faktisk nemt at se, fordi alle fræsningerne er lavet på den her. Og så var det med en fin lille håndoverfræser. Vi lavede alle de her små bearbejdninger ned. Og det har været et skrækkeligt manuelt stykke arbejde. Og det tog, hvis jeg ikke husker forkert, cirka 25 minutter at lave. Prøv at vise de huller. Prøv lige at trække ned, så vis lige de huller. Inden 20-25 minutter. Ja.
for dem der. For at lave huller til 4 sprosser og 2 bagben. Ja. Og der havde Peter bygget et rumskib. Endnu et. Ja. Sammen med alle de andre. Og så fik vi en 5-akset CNC-fræser. Ja, det gjorde vi. Og så gik det rigtig længe, inden vi kom hertil. Ja, det var fordi, vi gjorde nogle andre ting først. Fordi det virkede jo det her. Ja, Ja, det virkede. det virkede bare lidt langsomt. Så i stedet for alt det kat her, der tager vi sådan en her. Og så får den sådan set lov til at ryge direkte heroppe. Og så er det der spændt fast. Og sandheden er den, at når vi arbejder med det her, så står koppen fra Østjysk Kalkam. Tak til dem. Den står her ikke. Den må ikke stå der. Så i den her side, der laver vi så alle de underliggende bearbejdninger. Så der skal man forestille sig, at ryggen den ligger sådan her. Ja. Så den skærer til og laver alle de her fine fræsninger ud i en bearbejdning. Ja. Så vender vi den rundt. Kommer den over på siden af. Spænder alt det der fast. Så skærer den til i toppen, og så laver den sådan set profilen, eller den runde profil hele vejen rundt her. Og så er ryggen klar til at komme ind og pusse. Ja. Og now for the kicker. Hvor lang tid er det, vi bruger på det her nu? Samlet? Lige nu i vores program, vi er kørende her, tager det cirka 25 minutter. Altså cirka det samme, som vi brugte på den der alene før. På en enkelt skabelon. Ja, okay. Og der har vi også en håndfuld optimeringer endnu på den her. Så vi skal nok også kunne barbere noget kun af nu. Hvis man nu er nordjyde, hvad vil man så sige om det, Peter? Det kan svare sig. Og det kan det.